Eller jeg spurgte, som... gik det op, og der sagde nej. Så spurgte Vilde, hvad mener du med, det går op? Det var et godt spørgsmål. Det jeg mener med det, det er, hvis du tager disse her skalapunkterne, disse her A-punkterne, og du finder din S1, den vælger du i center. Men der bliver S2 bliver jo givet der. Er det der med på det? S2 er ikke fri. Mm. Yes. Og hvis du så bruger disse her to, S1 og S2, klarer du dig ligesom at ramme de der skalapunkterne, du har? Altså klarer du det, når du har denne her konstruktion, hvor linjen ikke er en fælles, er fælles kort, det hedder det vel egentlig, når den skal gå igennem skæringspunktet, at den ikke er en fælles kort. Og så siger de andre, det er klart, det er der ikke. Okay, det vil sige, dette her med ophobningspunkterne, det er jo det, vi er interesseret i. Ikke sant? Ophobningspunkterne får du altså på en linje. Ja, hvad skal vi konkludere? Hvor får du de der ophobningspunkter? På en linje, som er fælles. Altså hvis linjen, den ligesom går igennem skæringspunkterne mellem de to cirkler, der hedder det vist nok en fælles korte. Undskyld, det er jeg altså. Sekant er jo bare den. Kom, du skal lige op. Det gør den. Ja. Altså, denne her linje L, den er fælles korte. Sådan. Når L er en fælles korte mellem cirklerne K1 og K2, der klarer vi at genfinde den skalaen, altså hvilken skala vi lager. Når vi lager en skala her på K1, så klarer vi at genfinde den på K2. Den fælles korte inducerer samme skala, inducerer skalaen fra K1 over på K2. Ja. Okay, nu sa du, når L er en fælles korte for K1 og K2, ja. Da klarer vi at genfinde skalaen, som vi finder her. Ja, den skala, A1, A2, A3 og så videre. Ja, skalaen på L. Ja. Den klarer vi at inducere over på den cirkel. Det er det, jeg mener med, at det går op. Vi klarer at genfinde skalaen på L. Ja, vi klarer at inducere den. Altså, dette A1, A2 og så videre, det bliver en skala for den cirklen på den linje. Åh. Oh. Okay. Gav det mening? Nej. Nej, så skal jeg sige det tydeligt. Kan du prøve at spørge? Ja, da klarer vi at inducere skalaen, som vi finder på L. Den inducerer vi til... Hvor inducerer vi den til? Ja. Altså, der gjorde vi jo dette på tavlen, der tog vi disse her punkter, ikke så? Og så sagde vi, at vi forbinder med S1, og så går vi ind der, og så forbinder vi med S2 igen om næste skalapunkt, altså. Sådan. Og hvad gjorde vi så, spurgte jeg? Ja, så gør vi sådan. Og så fandt vi den, og den passede også fint med S2, ikke så? Ja. Og så tog vi næste. Den har jeg, det fik jeg vist ikke gjort, så går den op dit. Ja, den har jeg glemt at tage op til S1 der. Ja. Og så vi finder den på S1, da? Når vi skal finde, ligesom, altså det punkt, ja, så tager vi den ytter, og den lander igen i S2. Ja. Det hele passer så fint, ser du det? Ja. Når jeg går igennem de skalapunkterne, så lander jeg igen i S2. Så den inducerer, altså den skala, som finder på L, den inducerer vi, når den inducerer, den kan vi overføre, skal vi sige, vi kan overføre den på K2. Okay, men der finder vi induceret på K2. Ja, den kan vi genskabe i K2. Skal vi sige det sådan? Okay. Ja. Giver det mening, Vilde? Ja, bare sådan, ikke, hvordan skal jeg formulere mig? Nej. Det kan bruge det inducering. Jeg synes, inducere er egentlig vældig grejt. Er det ikke det, ligesom når magnetisme inducerer en strøm, ligesom? Ja. Ja. Gør det, ja, men det er ikke alle, som har fysik, og der kan det ordet være... Nå ja, men så er det måske dårligt. Skal jeg sige, at man kan overføre den? Skal vi sige det sådan? Vil det, er det bedre? Ja. Ja. Vi kan overføre den der skala, den kan vi overføre på K2, når L er en fælles korte.
Enig i det? Mm. Når L ikke er en fælles kogle, kan vi da overføre skalaen, den der skala, kan vi overføre den på K2 der? Nej. Nej. Aha. Er det der enig? Ja. Det vil sige, hvis vi nu har to cirkler, bare skisser jeg, to cirkler, som ligger sådan. Går det der an at finde en fælles korte for de? Nej. Altså? Nej, for de har ingen krydsningspunkter. Du siger, det går ikke an, fordi vi har ikke krydsningspunkter. Men det vil sige, hvis det ligevel går an der, så har vi krydsningspunkter. Er der enige i det? Altså, vet du hva dere har gjort nå? Det vil jo da, fordi hvis du trekker en linje mellom dem, vil ikke det? Og så lager du en skala ut. Jo, men per definisjon så er en korde to kryssningspunkter mellom to linjer. Altså, per definisjon er det, du skal liksom, hvis vi har det sånn, ikke sant? Så tar du de to kryssningspunktene, og så forbinder du det med en linje. Og hvis du gør det, så har du en korde. Er det der enig? Ja, hvis den hjelper en korde, nei, det er fint. Er det der enig i, at det er slik man gør? Ja. Hvad nu, hvis der faktisk er to krydsningspunkter der? Det vil sige, hvis jeg klarer at finde en fælles korte, hvis jeg klarer at finde en eneste linje, hvor dette her går op. Hvis jeg nu klarer det, at finde en eneste linje, der må det jo være krydsningspunkter. Ja. Du vil sige noget? Ja, kan jeg bare spørre. Har du tenkt noe til å prøve å finne et kryssningspunkt mellom de to sirklene? Det høres jo vondt. Nå må jeg se på det samme. Der vil jeg gå og takke til Bernard. Det er det du har tenkt å prøve å vise, ikke sant? Jo, det er det jeg har tenkt å prøve å vise. Kjempe! Og jeg gør det på den der måten, hvor du liksom det der med nitrit i pølserne, ikke sant? Det her med, hvis der er nitrit i hymnen, så tar jeg litt det der aserubin, eller hva det var? Okay, så går det andre veien. Og så ser jeg, hvis aserubinen slår ut, så vet jeg, så er der nitrit. Så nå skal du da finne ut om, hvis det klarer å få like ting på, nei, like, altså hvis skalaen på K2 kan overføres til L, så vet du at de har felles punkter? Hvis jeg klarer å identifisere en linje, okay. Kanskje der er bare en linje, som har akkurat denne her egenskapen, som dere har funnet ut, at det går an å overføre det målet der. Hvis jeg klarer å finne en sånn linje, der må jo det være en fælles korte. Det er der har akkurat konkludert, dette går bare for en fælles korte. Har ikke det, der sagt det? Okay. Altså, det er der vil gerne prøve masse linjer resten av timen. Du kommer bare til å klare dette for en fælles korte. Er ikke det, der overbevist om det? Det vil si, hvis jeg klarer det, der har jeg en fælles korte. Men hva er en fælles korte? Det var det, der sa. En fælles korte. Det er en sånn som går gjennom de to krysningspunkter fra cirklen. Men hvis jeg har, altså hvis jeg klarer å finne en eller annen fælles korte, L, nu vet jeg selvfølgelig ikke hvor den ligger. Det må vi først lige finne ut, hvordan skal vi liksom klare å finne den, ikke sant? Men hvis jeg klarer å finne den, hvis den der nu er en fælles korte for de to, det betyr at disse her to har fælles krydsningspunkter, ikke sant? Er dere enige? Ja. Mm. Men der betyr jo også det, at disse to har fælles krydsningspunkter. Mm. Ikke sant? Nu er spørgsmålet, om jeg klarer å finne en sånn fælles kort. Og der må vi først gøre oss litt klart. Ej, hvis jeg klarer mye, der, det er kjempebra. Vi må gøre oss noen fundamentale geometriske ting klar først, som gjelder i den helt vanlige geometrien, så nu er der ikke noe som er skummelt, som man kan gå og klare til banar over. Så. Nu skal vi bare se. Vi trenger bare å gøre oss noen ting klar. Hvis jeg har to cirkler, det gør ikke så meget, jeg ikke kan blive med. Centrum har jeg været.
Sådan. Nu tegner jeg tre cirkler, ja. Som ligesom krydser hver andre på ordentligt god gammeldags måde. Så. Og så gør jeg det, at jeg tegner nu alle de der fælleskorterne, som er der. Altså, de har jo parvis, har de sådan en fælleskort her, ikke så? Specielt vil det sige, at disse her to korterne der, de krydser jo hver andre i to. Ikke så? Og det er også slik, at den der fælles korten her, som vi kan kalde L, det var dumt at gøre det sådan, men hvis vi bare gør sådan her. Vi forbinder disse her to centre med hver andre, altså dette her er K1, dette her er K2, dette her er K3. Vi forbinder centrene på K1 og K2 med hverandre. Dette her er L, og vi ser, at den forbindingslinje den, mellem centrene, den står vinkelret på L, ikke sandt? Mm. Og vi ser også, hvis vi siger, at dette her det er L, skal vi sige L1 og L2, altså L, L1 og L2. Så ser vi, hvis jeg tager skæringspunktet mellem L1 og L2, altså det punkt der. Nu ved jeg godt, det også krydser L, men det bliver det kanskje ikke ved med at gøre. I hvert fald er dette her, det er skæringspunktet mellem L1 og L2, ikke så? Hvis jeg går vinkelret fra det, altså hvis jeg trækker en normal fra punktet, skæringspunktet mellem L1 og L2 op på grønne linjen, der får jeg L, ikke så? Ser du? Mm-hmm. De lovmæssige her, den vil jeg nu bare tage med mig og lage en konstruktion, hvor K1 og K2 ikke så den umiddelbart skærer varme. At det er der, vi ser, når jeg tegner det. Jeg vil ikke sådan sige så mange ord, fordi det er der selv, når jeg tegner. Så har vi tegner K1 og K2. Og de er nu sådan, så de ikke har disse her reelle skæringspunkter. Sådan. Disse her, de har ikke reelle skæringspunkter, ikke sant? Så tegner jeg K3, og K3, det blev jo så ligesom den, ikke? Den har sådan ordentlige skæringspunkter med K1 og K2, sådan her. Ej, det var ikke brændere. Større radius, ikke så? Den skal have sådan ordentlige skæringspunkter.
Er det viktig å få med hele sirkelen av K3? Du skal, nej, altså hvis der mangler lidt på et sirkel, så går det bra. Men du skal se, hvor centrum er. Du må markere centrum. Ja, men jeg får bare halve. Men... Bare du får centrum. Sådan. Sådan her, det holder. Har du noget som? Ja. Ja. Okay, nu skal vi så ligesom have samme konstruktion som her. Hvad kan vi få fra dette? Hvad kan vi få, og hvad mangler? Vi kan få L2 og LR. Okay. Så lige får jeg ved at finde disse her fælles korterne der. Sådan, der har vi... Det var jo der L2, ikke så? Og det er det her, der er L1. Gart og Vilde, enten siger det, at det er højt, eller det er, der siger ikke noget, eller det er, der siger det på gang. Så bare gør sådan en sætning, og gjorde den bare veldig stor, og så var det morsomt. Nu har vi altså det punkt. Hvad kan vi mere få? Lasse, hvad kan vi mere få? Trække en linje mellem K1 og centrum og kredsen, så får vi normalt op til krydsningspunktet mellem L1 og L2. Netop. Altså den her linje, den kan vi få. Og så ved vi det, at L, det er jo L, vi søger. L går igennem dette her sharingspunktet. Og L står normalt på grønne linje. Altså hvis jeg skal have noget, som kan blive L, altså en kandidat til at blive L, den eneste, som ligesom eventuelt kan blive L, det er det, som jeg får, når jeg markerer den vinkelrette her. Er det der med på det? Jeg kan bare sige, at det er en normalt. Hvad sagde du nu? Jeg kan bare gjenta det du sa med hvordan du får L. Ja, jeg skal bare lige have den. Sådan. Altså, jeg finder krydsningspunktet mellem L1 og L2. Det var dette. Og så tager jeg forbindingslinjen mellem de to centre. Og så lager jeg en normal fra krydsningspunktet ned på grønne linje. Og hvis det er, der giver dit navn, så går det med millimeter. Ikke så? Hvis det er, der kalder punkterne noget, så går det nye letter og skriver. Okay? Men er det, det er jo fortsatt ikke et kryssningspunkt mellom K1 og K2, er det det? Eller sånn, det er jo ikke noe... Det er ikke noe... De møtes jo ikke, og er det felles koordinat, liksom? Altså, jeg vil si det sånn. Nu er det jo... Det var det her, som der var en, som sa før. Hvis du skal finde en fælles korte, det var der en, som sagde, at vi har disse skisserne, så bare tegner du dem i midten, ikke sant? Nu er jo spørgsmålet, hvis jeg skal finde noget, som kunne blive en fælles korte, hvordan skal jeg få tag i den der? Ja, der må jeg se, hvilke kriterier er det, hvad er det egentlig, som gælder for ældre, ikke sant? Og så går jeg her, hvor K1 og K2 ikke har reelle sharingspunkter, og så siger jeg, nu lager jeg en linje L, som har samme kvaliteter som den der L, den værd, jeg den er fælles kort, ikke så? Ser der dig, at denne her L, den har samme kvaliteter som L der? Ser der dig det? Ja. Det vil sige, hvis jeg skal få en chance for at finde en fælles kort, der må det være den. Hvis ikke den, så er der ingen, ligesom. Giver ikke det mening? Ergo, hvad er det, vi må gøre nu? For at gennemføre den undersøgelse, som mangler. For nu at samle de ting, vi har fundet ud, og ligesom gennemføre denne her test, om der er nitrit i kjøttet. Altså, hvad skal vi gøre? Vi må konstruere en L. Ja, altså vi må have to ordentligt store cirkler. Og en cirkel, som er fælles for den. Altså nu bare skisser jeg. Vi må have to cirkler, ikke så? Ja. Som ligger sådan. Det er vældig grejt, at ene er større end andre. Fordi så bliver det bare lettere for dem. Og hvad skal vi så læse? Kan tage en cirkel, som går gennem begge. Og så trække linje sådan.
og så fra sentrum, så er svar. Sånn, og så får vi inn. Og hva gjør vi når vi har inn? Da tar vi og velger S1 og S2. S1 og S2. Så trekker vi fra utrydningsvilkårlig punkt på L, og så ned til S2. Men fra, nei, gjennom, der hvor vi krysser gjennom B på en måte. Ja, sånn, ikke sant? Nei, sånn, ja, så får du... Hvor kommer B-punktene nå? På utsiden av KV. Ja, altså her, ikke sant? Ja. De kommer ligesom der, og A-punkterne kommer der. Hvad gør vi, når vi er færdige? Når vi har gjort det? Den inducerer. Ja, så ser vi, om vi klarer at finde den inducerer. Skønt, der er det? Ja. Skal vi bare prøve? Ja. Ja, vi har 20 minutter, det går veldig bra i dag. Og jeg kan godt se, fordi der er sikkert nogen, som bliver færdig på ylig tidspunkt. Når vi har gjort dette her, kanskje det går op. Altså, hvad håber vi, det gør? Hvis teorien stemmer, hvad gør dette her så? Går det op? Ja. Hvordan skal jeg lage noget, som ikke går op? Når jeg har to cirkler af mine. Jeg vil lage en lage. Bare lage en sådan. Og den må gerne være vældig forskellig fra den fælles. Hvis det er, du skjønner. Hvad forventer vi så med dette her? Skal det gå op, eller går det ikke op? Okay. Skal vi undersøge? Men hvordan skal vi undersøge det? Med den der? Med den her? Samme måde. Du vælger S1 og S2. Du vælger et skala på. Lager skala. Ja, okay. Ja. Se om du klarer at inducere den. Det gjorde du også i start, der klarte du ikke at inducere den. Nu skal vi se, om det går her. Garn, du vil sige noget? På den tegning, vi vil vise der på baksiden. Ja. Den store? Ja. Ja. Har vi egentlig funnet opphopningspunkter? Altså, fordi vi har funnet en skala. Ja. Vi ser jo på alle de andre, så ser vi på en sirkel. Og da er det opphopningspunkt for den sirkelen og dens punkter på en måte. Ja. Men det vi har funnet nå er jo bare om det stemmer for en annen cirkel av den samme skala, ikke om det er et opphopningspunkt. Ja, hva vil du si til det, Christian? Altså, vi ser jo der at det er bare to opphopningspunkter. Det har vi jo undersøkt på denne her. Så det blir akkurat der de to cirkelene krysser hverandre. Ja. Og nå skal vi ta to cirkler, ikke sant, som ikke krysser hverandre. Ja, sånn, ja. Ja, ok, jeg skjønner. Og hvis vi nå kan vise at vi fortsatt får den samme skala, at vi kan se den samme skala, så vet vi at de har to felles punkter også. Men vi vil ikke se akkurat hvor punkten er, men vi ser at det finnes to punkter som da vil bli opphopningspunkter, da, ikke sant? Ja. Og det er der må kvitte seg med den der barndomstroen, at et punkt er noget sånn. Det må det er der kvitte seg med.